Yes, god aften. Så klokken 6. Jeg har ikke noget at uploade. Jeg har lavet sådan en god aften, god lørdag aften video for en halv time siden. Jeg er heller ikke færdig med, at jeg skal kigge på de links, de download nogle flere dokumenter. Så jeg er også ved at uploade det sidst. Men jeg har også kun sovet 6 timer i nat, for eksempel på klokken 2 nat til 8 morgen. Så tænk på, at jeg godt vil sådan lidt tidlig seng i dag, inden der TV-avisen klokken 6:30. Jeg vil gerne se TV-avisen om en halv time. Så må jeg stoppe med det her. Lad mig tænke på lige at spise noget mad. Jeg skal tilbage til min diæt, hvor jeg spiser bare en enkelt bolle og 2 skiver rugbrød. 2 dage, og så varm mad og så lidt tomater, gurk, når jeg er sådan hyggesulten. Så der er vist noget leverpostej. Så man glemte, der er noget landskink. Der er åben noget skink, der er glemt. Men jeg skal også bruge et glas. Jeg skal have sådan et glas, jeg kan tømme med halvdelen og sådan noget chili con carne. Det jeg tænkte, man skulle være lige det her glas nu. Så lad os lige spise noget leverpostej. Og så spise, hvad man gør i morgen. Efter at tage sådan en bolle op, så lige spise, hvad der er, eller noget brød, et eller andet der. Der er noget mere af det gode brødkost, tag det op, det er også noget af det der. Jeg kan lave sådan en klap sammen med ost og 2 landskink. I morgen skal jeg også bruge ristet løg. Så jeg vil gerne så faktisk bare gerne i seng lige blive færdig med at uploade det her. Og komme i seng og tænke på at måske lave popcorn også. Men det er også meningen, at jeg lige skulle have 2 dage, jeg ikke spiser så meget, så vi kan også lade være med at gøre det. Så. Så vil jeg gerne bare lige i seng nu. Men jeg også gerne lige gøre det færdigt, jeg har ikke uploadet færdigt nu. Så lige færdig med at uploade. Jeg mangler så at lave noget engelsk video om det der Cessna 172 fly, men det tror jeg så, jeg må gøre i morgen. Eller sent i aften, det ved jeg, jeg gider ikke nu. Så inden jeg har spist det her, og uploader så så tæt på TV-avisen. Så er der så halvdelen igen i weekenden, men der er jo så lang tid til mandag morgen. Og mandag morgen sker der altså ikke andet, at jeg skal bare vente til næste mandag. Så er min YouTube-pæng måske kommer. Så hvis de YouTube-pæng kommer, så skal jeg nok klare mig i maj måned. Så hvis jeg har 3.000 kroner mere for juni, så skal jeg nok også klare mig juni. Der er lige 2 syltede ting der. Så er simpelthen et tomt glas. Så. Åh, oh, skal lige have noget ristet løg på. Oh. Kom lidt mange på. Ristet løg smager godt nu. Så lad os få spist det her. Så næste løbetræmad har jeg et tomt glas til der er 800 gram i det der chili con carne her. Så det er sådan lidt, koster 23 kroner, så jeg skal altså ikke bruge en hel en hver gang. Det er rigeligt bare med halvdelen. Skal jeg lige bruge sådan plads til at hælde den anden halvdelen op, og så lave dagen efter. Så lad os sætte os ind og spise.
Så nu klokken er klokken 5:06, så tiden er super afsted altså. 5:06, så inden jeg er færdig med det her. Og opnår så klokken er nu skal have super. Så. Så laver varm mad på mandag. Må lave tre store ris, tre store løg og ris. Så jeg vil så bare spise, og så spise og opnå det, så i seng.